Hej YouTube. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan det er, man installerer Too Many Items til Minecraft. Okay, det første jeg starter med, det er at gå ind på Google, eller Google Chrome. Så skriver I TOOMANY, og så Too Many Items. Ikke one, altså det er Too Many Items til Minecraft 1.0.0. Bare almindelig Too Many Items skriver I. Så skulle det her gerne komme frem. Sådan her, synes jeg. Så tager I den der Too Many Items mod for Minecraft 1.0.0. Klikker I på den. Så kommer I ind på sådan en her side. Så ruller I bare ned. Auto install for Mac og alt muligt. Så ruller I ned. Og så nede i, ikke der hvor man kan skrive, men lidt ovenover, så står der download Too Many Items mod for Minecraft 1.0.0. Så venter I. Så skulle I komme herind og bare ignorere. Der kommer en hel masse reklamer og bare ignorere dem. Og så trykker I op i højre hjørne til skip ad. Så kommer den her frem. Så trykker I åben. Og bemærk, man skal have WinRAR eller 7-zip til at kunne det. Og så trykker I, gå ind på start, så skriver I procenttegn app, altså app, og så DATA, og så procenttegn. Så kommer den her frem. Så går I ind på .minecraft, den øverste, eller så på nogen af det nederste. Starter bin. Så den her, der hedder Minecraft, eller Minecraft.jar for nogen, den klikker I en gang på, højre klikker, og så åben med WinRAR eller 7-zip. Så når jeg har gjort det, så kommer den her program. I kan bare sagtens slette den der, eller lukke den her side. Så tager I jeres Too Many Items, og tager alt, ikke mappen, men billedet også. Så tager I bare og trækker det ind i Minecraft.jar. Så giver I bare slip, og så trykker I OK, og så tager I og sletter metainf. Det er meget vigtigt, I sletter det. Ja, så virker det ikke, og så crasher Minecraft. Og så kan I sådan set bare lukke alt sammen. Lad os se, om det virker. Minecraft. Og hvis I har lidt bøvl med det, så kan I adde mig på Skype. Jeg skal nok skrive, hvad jeg hedder. Og hvis I har noget bøvl, jeg gider nemlig ikke at skrive det. Hvis I ikke har noget bøvl med det. Men vi tager bare Create New World. Den kalder vi for YouTube. Survival, ja. Create New World. Og så viser jeg også lige, hvad man kan med det. Okay, så starter vi. Virker det? Ja, det virker. Og man kan stå det fra på O og til på O. Og så kan man så gå rundt. Så kan man sætte til creative mode. Flyve. Så kan man gøre til sådan, vi tager lige, så holder jeg shift inden, så kan I bare trykke delete all, og så delete den all. Og så hvis I trykker på den en gang, så kan I klikke på dem I gerne vil have deleted. Lalalala. Og heroppe er det sådan, ved at blive nat kan det være, og så kan det være midnat, og det kan være ved at blive morgen, og helt morgen. Og I kan få alt, I kan også godt få nu tager jeg lige creative mode fra. Så hvis man klikker på dem, så får man dem. Og hvis man så har brugt en hel masse af dem, og man så ikke, og man ikke gider hele tiden at gå herind, så kan I bare holde shift inden, og så, der er uendelig, selvom man mister. Men jeg demonstrerer bare lige. Nu har jeg brugt, jeg har ikke særlig mange, så kommer man ind på inventory, og så kommer alle sådan igen. Man kan altid bare tage dem herop, og når jeg også save, hvis nu, det her, det vil jeg gerne save, så trykker du på 1, og så kan du tage og smide alle tingene væk. Ej, hvad for en var det nu, jeg havde? Load. Okay, så får man alle tingene, og sådan kan man slette dem, og ja, det er meget smart.
Men jeg tror,